Står her ved Ishøj Boldklubs nye pressecenter og skal interviewe nogle af de succesrige spillere fra Ishøj Boldklubs U11-piger. Den her sæson har været fantastisk for jer. I vinder alle jeres kampe. Så hvad er det, der er sjovt ved at spille fodbold i Ishøj Boldklub? Det er sjovt at spille fodbold, fordi vi samarbejder om tingene. Og så spørger jeg lige, nu siger Mariam, det er sjovt, fordi I samarbejder om tingene. Der må også være nogle andre ting, der er rigtig sjovt ved at spille i Ishøj Boldklub. Det er, når vi scorer, og når det er, at når vi scorer, så jubler vi meget sammen. Og når det er, at vi har vundet, så laver vi altid kampe ud. Jeg har også hørt, at I laver nogle pigeovernatninger og nogle pigearrangementer, hvor I kommer ned i klubben og hygger jer sammen med nogen. Hvordan er det? Det er sådan, at vi sover i klubben, og vi hygger med holdet, så vi leger her. Og, ja. Der er også nogen, der siger, at I bliver de kommende superstjerner på pigesiden på hele Sjælland og i Danmark, fordi I allerede nu er så succesrige. Er det en ambition? Er det noget, I gerne vil prøve på at opleve i jeres liv? Hvis man spiller fodbold, så vil man jo gerne blive stor. Så ja. Så spørger jeg lige jer begge to. Hvem er jeres yndlingsidol på en fodboldbane? Må jeg sige to? Ja, selvfølgelig må du det. Min far og Cristiano Ronaldo. Og hvad med dig? Mutter og Ronaldo. Okay. Vi takker for den her gang, Pia.